Stream live. User joined your channel. Hej. Hej, Nicky. Jeg kan se det. Updates nede i hånden. Ja, det ser ud til, at du er live. Det link kan du lægge ud på Facebook-siden, så eksperter med, de kan følge med, hvis de vil. Ja, den skal du lige have lavet, jo. User joined your channel. User joined your channel. Leute. Lars, jeg kan gas. Det håber jeg. Ja. Jeg sidder og kigger på de klaner, der ligger omkring os. Ja. Det synes jeg et eller andet sted snakker om, at vi gør det egentlig ganske udmærket, fordi de har, ja, statsmæssigt så er de højere, end vi er. Ja. Jeg tror faktisk, de alle sammen er. Ja, mange af dem er. Hvad fanden er der patch? Ja. Ja. Det er jo torsdag. Ja. Nej, det er også noget. Ja, det er sgu da rigtigt. Det er også noget, vi skal investere i Vestasaksen, så vi skal tjene nogle penge. Er det nu de der skibe har den der ekstra smuk? Eller længere smuk? Længere til. Ja, nej, jeg har ikke fået det. Om man kan sejle full speed, og så sætte den i stop, og så stadig blive smukket. Ikke testet endnu. Nej, vi havde jo havde vi i går 10 kampe eller sådan noget, tror jeg. Ja. Hvor mange vandt vi? Vi vandt 5, tror jeg det var. Ja, jeg tror det var sådan noget 50-50 noget. 2, 3, 4, 5, 6 grønne og 3, 5 røde. Så 11 kampe siger du? 12? 12 kampe, 6 vundet, 6 tabt. Ja, 50-50. Vi havde i hvert fald 2 kampe, hvor jeg tænker, at vi kunne have vundet. Den ene kamp, der havde vi faktisk alle 3 caps. Så blev vi lidt for overmodige og rykkede for langt frem, så vi ligesom blottede os, kan man sige. Vi havde den der Island of Ice i går, hvor jeg sendte en DD og 2 krydser nord om for hurtigcap, den der A, og vi spawnede venstre side. Og de kom faktisk så langt, at de fik komme op og fik kappet ned af ice i går. Kappet C ned i bunden, hvor vi har lagt en DD ind og fået cap og så blok os. Men de krydser op i toppen, de blev simpelthen for overmodige. Kom rykket for langt frem, i stedet for bare at sige defend. Og så blev de spist. Så det var lidt ærgerligt, fordi den kunne vi sat med at vunde den der kamp. Det er træls, det sker. Ja. Ja, men nogle gange så skal man så lige slå koldt vand i blodet. Ja, lige præcis, og tænke, okay, dreng, prøv her, vi har 3 caps, nu er det bare med at finde nogle gode positioner og defend, altså. Så må de angribe. Baronen, han var lige forbi og sige, at han spillede ikke nødvendigvis, men hvis vi havde brug for ham, så kunne vi lige poke ham. Okay. Så vi næsten bare poke ham. Det var træls. Hvad siger du, Nicky? Vi skulle næsten bare poke ham for at være træls. Hi, Rottweiler. Det var ærgerligt, du ikke kom med til landet. Har du haft tid til at kigge på det der logo der egentlig? Ja. Ja, fordi jeg var lidt overtænkt lidt omkring de der, hvis du begynder at kigge på Twitch og de der forskellige gruppekampe, der nu er i LoL og Counter-Strike og sådan noget. Alle de der forskellige klager, de har sådan et eller andet fedt logo, der ligesom ja, repræsenterer dem. Så tænkte jeg, nu hedder vi jo HAWKS, så det kunne være meget passende at lave et eller andet, der minder lidt om sådan et eller andet. Man kan også få lidt inspiration fra de amerikanske NFL eller NHL og de der, altså sådan noget alt det her. Det kunne være ret cool. User joined your channel. Tak, Sander. Er det dig? Ja. Har du fået besked fra Ole? Ja. Okay, super. Jeg arbejder igen, vi snakkes møjst. Du kan bare blive her. Hvad sagde du, Frank? Du kan bare blive her. Jamen, det er fordi, jeg sidder på Discord også, og jeg har samme push to talk, så jeg har bare i rummet ned. Okay, okay, snak på dig så. User left your channel. Men det er altså i den retning, jeg tænkte, Rottweiler, sådan noget, en eller anden fed logo. Og hvis man kan få det til at dreje rundt også, det kunne også være cool selvfølgelig, men altså, du ved godt, sådan noget eller det. Nej. Det kunne være fedt, ja. Rigtig fedt. Ja. Ja. Har du problemer med dit net, Rottweiler? Det kan man godt høre. Jamen, vi plejer også at vente på dig, så det går nok. Hold da kæft. Hvem er det, der plejer at råbe midt i kampen lavt? Hjælp! Ja, så kommer der sådan noget. Jamen, jeg har styr på det nu. Det havde jeg det vist brug for i går, Sorte. Men så er det, man kan jo være heldig hver gang. Det er typisk dig, Laura, der sidder og råber på hjælp der, så vender man kanonerne, så one-shotter man.